Vi skal over til den amerikanske NSA-whistleblower Edward Snowden, som stadig sidder i Rusland, mens EU og resten af verden forsøger at finde ud af, hvad man skal stille op med ham. For første gang nogensinde har Edward Snowden lavet sig interview til et dansk medie. Og for første gang forholder Snowden sig til nogle af de spørgsmål, der har været på manges læber, efter den påståede NSA-overvågning af Danmark, blandt andet ved klimatopmødet COP15 i København tilbage i 2009. Og tidligere i dag, der talte jeg med manden bag interviewet, som i øvrigt er forsidestof i dag på Dagbladet Information. Jeg spurgte ham, hvordan det overhovedet kunne lade sig gøre at få en aftale om et interview med en mand, der er gemt så godt af vejen som Edward Snowden. Jeg har nogle fælles bekendte, mig og den kære Snowden, i kraft af, at jeg for nogle måneder siden skrev en kronik sammen med en flok tidligere amerikanske whistleblower, der blev bragt i The Guardian i USA og England og Information herhjemme, hvor vi opfordrede andre potentielle whistleblower til at stå frem og gøre det samme, som Snowden har gjort. Og den kronik har han selvfølgelig læst, og var sjovt nok enig med indholdet i. Så da jeg kontaktede ham nu her, så var det ikke det helt store problem at overtale ham til at medvirke. Det var måske et lille problem, men ikke det helt store. Hvordan foregik det rent teknisk? Altså havde du direkte kontakt med ham? Var det en form for Skype, eller var det via noget e-mail, så du ikke hørte hans stemme? Jeg har ikke hørt hans stemme og ikke set hans ansigt. Det var rent skriftligt, og jeg må desværre ikke fortælle mere end det, om det var e-mail eller om det var en eller anden slags mærkeligt krypteret chat. Men ja, skriftligt. Okay, fordi det man meget gerne vil vide noget om, det er jo, hvordan har han det? Hvordan er det at leve under det pres, det må være at være i hans situation? Havde du nogen fornemmelse af, hvordan han havde det sådan rent psykisk i forhold til at være udsat for den opmærksomhed, han jo er udsat for? Altså fra ham selv har jeg har ikke spurgt ham direkte om de ting her, men alt ved ham virker fuldstændig afbalanceret og afklaret. Jeg har talt en lille smule med nogle andre, der kender ham, hans advokat blandt andet, om det her, og de siger alle sammen, at han har det rigtig godt. Han vil hellere være et andet sted end i Rusland, men det styrer han jo ikke helt selv lige for tiden. Men han er rigtig glad for den debat, der udspiller sig i det meste af verden, så desværre ikke så meget i Danmark, som vi ser nu. Det håber jeg at kunne med sig rette lidt op på. Ja, lad os tage fat der, fordi hvad sagde han konkret om Danmark og den debat, der trods alt har været om Snowden og hans afsløringer her i Danmark? Ja, altså til at starte med, så skal jeg lige sige, at jeg fra starten så vidste jeg godt, at hans måde at arbejde på, det er, at han taler ikke om de ting, der endnu ikke er offentliggjort. Det lader han journalister om, rigtige journalister, på rigtige medier om at grave frem af de dokumenter, de nu har fået. Så det eneste, vi kunne snakke om, det er de ting, der allerede er afdækket. Der er jo ikke så frygtelig meget i Danmark, men det er klart, at vi har set nogle afsløringer i andre lande, som har vist, at Danmark også indsamler, eller der også bliver indsamlet, NSA også indsamler data om dansk kommunikation i Danmark. Så spørgsmålet er jo, hvorvidt det er NSA selv, der gør det, eller om der er nogle af vores egne efterretningstjenester hjemme i Danmark, for eksempel FE, for eksempel FE's T-sektion, der rent faktisk gør det beskidt arbejde for NSA. Hvis det er rigtigt, så er det meget, meget ulovligt. Det er nogle af de helt tunge paragraffer i straffeloven, der skal komme i anvendelse der. Ja, det mangler vi jo stadigvæk at få svar på, og det får vi vel først, når vi får adgang til det materiale, som Snowden har lagt frem til nogen. Ja, sådan ser det desværre ud til jo. Sådan burde det ikke fungere i en retsstat, vel? Så burde det være sådan, at nu de ting her er blevet meget, meget kraftigt antydet, så burde regeringen selvfølgelig af sig selv fremlægge alt, hvad der foregår, fordi de arbejder jo for os, ikke omvendt. Og hvis de ikke gør det, så burde journalisterne jo gå hårdt til de her politikere, de her efterretningschefer, og forlange, at de står til regnskab, og de får svar på de spørgsmål her, og ikke kommer med de der mærkelige, vi har ikke grund til at antage, at der foregår ulovlig indhentning på dansk jord. Nej, det kan godt være, at I ikke har grund til at antage det, hvis I med vilje ikke læser noget som helst, der kommer ud i medierne, og ikke læser de her 1100 dokumenter, som Snowden har lægget indtil videre. Men hvis I læser dem, så har I allerhøjeste grad grund til at antage, at der foregår ulovlig overvågning på dansk jord. En anden af de forsvarsmekanismer, der har været fra regeringers side og efterretningstjenesters side, det er de her beskyldninger om, at han i virkeligheden er spion, altså russisk spion eller kinesisk spion, og hvad der ellers har været ført frem. Hvordan reagerede han i interviewet på de her anklager om, at han skulle spionere? Jamen altså, han siger jo det, som alle i hans sko er nødt til at sige, at han kan jo ikke bevise, at han ikke er russisk spion. Hvis der er nogen, der kommer med sådan en anklage mod en person, ham for eksempel, så er det jo dem, der kommer med anklagens dem, der fremkommer med anklagen, det er deres ansvar at fremlægge nogle beviser. Og det er jo ikke sket i de her 8 måneder siden, han første gang stod frem til The Guardian.
der har alle efterretningstjenester i hele Vesten jo arbejdet på højtryk på at bringe ham i miskredit og vise, hvor fandenskal han er, og at han var russernes, eller før det kinesernes, hemmelige agent. Og de har jo ikke kunnet trylle et eneste bevis frem, fordi der er selvfølgelig ikke nogen. Han er jo ikke russisk spion for en tæt. Det så er. Han er en klassisk amerikansk whistleblower i bedste Daniel Ellsberg-tradition, som vi også har haft en enkelt af herhjemme, Frank Grebel og ham, Anders Kærgaard. Og der er en lang, lang række af den slags. Så hver eneste gang, der sådan nogen træder frem, så kommer der de her automat idiotangreb med de russiske spioner, eller de seksuelt forstyrrede, eller de alkoholikere, eller de der datter dut, i stedet for at forholde sig til det, de faktisk lægger frem. Jeg kan til nødvendigvis godt forstå, at magthaverne har lyst til at trække de kort. For der sidder jo i vores regering for eksempel folk, der lyver om de ting her, og de har ikke lyst til at blive afsløret. Men jeg kan simpelthen ikke forstå, at medierne hopper med på den og sluger den slags brot. Lige til slut, Peter Kofod, hvad vil Edward Snowden gerne selv have, at der kommer ud af de her afsløringer, han har lagt frem? Han har jo ligesom, hvad skal vi sige, offret sin stilling og alt muligt på at gøre det. Hvad håber han på, at resultatet kan blive? Præcis. Han har sat sit liv på spil, og i hvert fald sin frihed i al overskuelig fremtid. Det, han håber på, det er, at befolkningerne i Vesten, blandt andet i Danmark, vi får en mulighed for at have de fakta, vi skal have, for at kunne føre en debat i vores demokratiske samfund, så vi selv kan bestemme, om vi vil med til det her masseovervågning, eller det kunne også være andre ting. Men nu er det tilfældigvis masseovervågning, især han afslører. Fordi vi har aldrig haft den debat. Og hvis det er blevet gennemført, at vi har de her overvågningsmekanismer, og det er det, så er vi ikke blevet spurgt. Og sådan skal det ikke foregå i demokrati. Repræsentant